Hej, jeg hedder Anders Breinholt, og velkommen til Euroman. Prøv, der ikke nogen, der kan rette det her sæt. Hvad hedder du? Camilla. Hvem er ansat dig? Det ved jeg ikke. Er du på Euroman? Ja. Hej, velkommen til Euroman. Så kan du godt gå igen, Camilla. Tak skal du have. Prøv, har du kigget ind, hvem har bestilt en jakke med lyserødt for i til mig? Det har vi desværre. Det er jo ikke Eurowoman, det er jo Euroman det her.